Hej gutter og gutinder, og velkommen her til et adventure map. Ja, der står bare nogle ting her til serveren, det gider ikke til mig. Men ja, det er et adventure map, og hvad var det nu det hed? Det hed Herobrine's Mansion. Og ja, der er sikkert en masse andre YouTubers, der allerede har lavet film med det her. Men jeg er egentlig ligeglad, fordi grunden til, at jeg spiller det, er fordi jeg gerne vil se nogle af de nye ting, der er kommet i 1.4.2. Fordi jeg har faktisk ikke haft mod på at prøve nogle af tingene af endnu i 1.4.2, eller set noget af det i aktion. Så ja, det er for mig for at lære nogle af de ting, som man for eksempel kunne gøre i det her. Så jeg tænkte, det var smart at spille det her adventure map, fordi efter sigende skulle det her adventure map have rigtig mange ting af de nye ting og alle de nye lyde og så videre og så videre. Can you see me? If not, please make sure you read the map details. Jamen, jeg kan godt se dig, så det skulle være helt fint. Så jeg skal vælge hvilken sværhedsgrad. Jeg tager easy, fordi det er recommended. You are now playing in easy mode. Med set. Ja, nå. Tutorial room. Så boss fight, dummy tutorial test. Press button when ready. Der er ikke mere hen, okay. Så nu skal vi slås. Dummy boss fight, som... Har du allerede skadet mig så meget der? Det var da rimelig utroligt. Hallo, dø! Godt nok. Nå, hvad står der herovre? When you kill a boss, it will drop a music disc. That needler that you need to use on the jukebox to deactivate boss abilities and open the doors. Hvad for nogle boss abilities? Nå. Ja. Så lad os spille. Pladen. Kommer vi her. End of tutorial. Press this button to start your adventure. Grab the quest log. Okay. Free custom equipment sets are available in this map. Tenacity, Angelic, Demonic set. Get Demonic set from bosses, shops and elite monsters. Elite monster. Oh! Oh, du godt nok grim. Warning, they are hard to kill. Don't say. Nå, nu siger man det ikke er meningen, man skal kunne slå den der ihjel. Hey, du larmer lidt. Kan du ikke stoppe? Så er du sød. Tak. End tutorial, jamen det må være det, jeg er kommet til. Så. Did you really read it all? Press again if you are ready for reals. Jeg tror, jeg er ready og har læst det hele. Oh, flagermus. Der er faktisk ret mange af dem. Er de egentlig aggressive? Eller er de bare... Er de sådan nogle venlige nogen? Nå. Åh, svær og kød. Og måske jeg skulle læse den der questlog overhovedet. Save Victor and his friend from the zombies. You can find them hiding in the little house in front of the mansion. Nå. Så hvor er... Åh, mansion... Kunne det være derovre? Just a wild guess. Er de søde nok, ikke også, de der flagermus? Udover at de godt nok er lidt irriterende at høre på. De piver. Jo, okay, det der det må være mansionet. Oh, der er også en, der siger noget. Help us, stranger. Zombies are surrounding us. We are trapped. Ja, okay, det kan jeg godt se. Kan I komme væk fra Victor? Generer nogen på jeres egen alder? Thank you, heroes. Take the sword in my storage chest. We are too weak to fight. Jeg vil gerne, men jeg kan ikke rigtig... Jeg ved ikke, hvad det er for en chest, du snakker om. Desuden ved jeg ikke, hvorfor du takker mig. Jeg har ikke nakket dem endnu. Så, kan I smutte med jer? Jeg ved ikke engang, hvad de laver. Oh.
Nå, de stod måske og bankede på døren, eller hvad? Jeg kunne bare ikke høre lydeffekterne, for at de stod og bankede på den. Halløj, Victor og friend, må det være. Hallo. Vi lukker lige døren, ikke også? Lad os se. Du sagde, at jeg bare måtte tage de svær der. Tak skal du have, det er pænt af dig. Kan de godt stack på den måde? Hvad sker der, hvis jeg slår? Ej, jeg må heller lige skille det med, bare i tilfælde af at spille bugger eller noget andet, hvis det er. Hey! Jeg kan bytte ting. Nice. Nå. Men det var vel quest 1 så. Quest 2. Head to the crypt and find the skeleton king. Kill him and use his magic music disc on the jukebox. When it's done, make sure you loot the gold nuggets. Victor will be able to exchange them for very powerful loots. Ah, så det må være Victor. Nej, det må være Victor, fordi han kan bytte gold nuggets. Så det må være vennen. Det var jeg lige skulle bytte mig til noget af alt det her. Nej, jeg kan kun bytte mig til. Nej, jeg kan kun bytte mig til noget kød. Det er måske også meget smart. Jeg er alligevel allerede rimelig sulten. Sådan. Tak skal du have, friend. Ja, der var en advarsel tidligere, at man ikke skulle sove i sengene i det her map. Ellers så går det hele i stykker. Så det må jeg nok hellere lade være med. Sådan der. Nå, så hvad var det nu egentlig, jeg skulle nu? Head to the crypt and find the skeleton king. Okay. Crypt. Der er nok nogle elite monstre herovre, jeg ved ikke. Jeg har ikke noget rustning. Skal jeg virkelig slås mod dem? Gå væk, gå væk. Ja, dø med jer. Dø med jer. Jeg tror godt, jeg kunne bruge en bue og en pil, i en case af. Så de her elite monster. Ja, så var du ikke så sej, hva'? Hold da kæft. Han var faktisk ret sej. Åh, de tager godt nok meget. Chestplate. Nice. Og et svær med sharp. 2 sekunder, der er en, der ringer. Det var lige en på telefonen. Nå. Hvor kom vi fra? Vi skulle ind i den krypt der. Ind til Skeleton King. Så det må jo næsten være krypten herinde. Tror jeg. Nå, nu fik jeg vist aggro det hele. Kan ikke skyde hinanden, i stedet for at skyde på mig. Ja, sådan. Fint. Dygtig skelet. Ja, det skulle nok ikke. Ja, kan du ikke skyde ham her? Ja, kan du ikke skyde ham? Ikke mig. Ikke mig. Ikke mig, blev der sagt. Nej, nu dør jeg sgu da. Jeg løber zigzag. Han kan ikke ramme mig. Jeg løber zigzag. Sådan. Okay. Skyd på ham her. Ja, skyd på hinanden. Super. Jeg skyder på ham der. Ja, det var dygtigt. Dygtigt skelet. Nu skyder på hinanden. Ja, det var godt. Ja, det var dygtigt. Så får han mig alligevel der til sidst. Jeg synes ellers lige, det var så godt gået af mig, at... Hey, prøv lige vand. Jeg spawnede alle mine ting. Nice. Og også XP, eller hvad? Ham kan man ikke nok. Eller er det bare mig? Nej, okay. Han kan godt skade mig, men jeg kan ikke skade ham. Flot. Var det egentlig ikke noget? Har jeg ikke gjort? Ja, jeg lootede også en bue. Og et svær. Og hvad er så? Den har Infinity 1. Betyder det ikke, at man så bare kan skyde uendeligt? Tror jeg nok, det gør.
Yeah. Ej, det, dem der har jeg ikke accurate endnu, så kan de så godt lade være. Bare lige lade dem være i fred. Oh, nice. Masse loot. Masse dejlig loot. Og hvad, jeg har faktisk fuld gear nu. Nice. Ja. Så havde I ikke en chance, hva'? Men I har en bue og en pil. Og der er nogen deroppe. Er der noget hernede? Nej. Yeah. Oh, på det vand. Pjort. Pjort says, "The Skeleton King should be in here. I'm sure he knows more about Herobrine's intentions." Så jeg siger åbenbart til mig selv, at han må være herinde. Jeg skyder ham. Ej, skyder du hen over ham. Det er ikke meningen, du skulle være så god til at skyde, vel? Sådan. Så jeg siger til mig selv, at skeletkongen må være herinde. Det er lidt sødt. Åh! Oh! Pjort, skeletkongen må være herinde. Lad os gå hen. Okay. Ej, det er vist, det er meningen, man skal spille kortet sammen. Creperians head. Nice. Oh. Er det der en buskytte eller ej? Ej, det er vist bare en zombie. Det lyder bare som en zombie. Der er nogle flere potions. Jeg har skyd på ham. Jeg skyd på ham her også. Ja, det var godt. Dygtige skeletterne holder med mig. Det er ret fedt. Skyd på ham der. Ja, det var godt. Dygtige skelet. Ja, også ham der. Ja. Han nakkede ham faktisk. Fedt. Sådan der. Færdig arbejde. Nå. Højre eller venstre? Højre eller venstre? Vi tager venstre. Nej, okay. Også højre. Yeah. Kom vi videre her. Det er lidt sjovt, for jeg har faktisk aldrig rigtig spillet sådan nogle adventure maps. Ikke fordi jeg ikke har haft lyst, men de har bare aldrig rigtig sagt mig noget. Men det her, det virkede til at være ret godt. Netop fordi, at der er alle de der command blocks og sådan noget, som gør det muligt, at man kan have alle de her... alle de her slags events. Og siger de alt muligt. Event. Sådan der. Hvad sagde de? Skeleton King, wake up! You have visitors! Skeleton King says, what? I was not asleep. I was waiting. Herobrine says, kill them all. Okay. Jeg tror det må være, det må næsten være skeletterne, han siger det til, at de skal slå mig ihjel. Det ville ikke give mening, hvis han sagde, at jeg skulle slå alle. Nej, ja, jeg tror at overanalysere det. Så er I alle sammen døde. Jeg er sgu da ved at dø. Spis noget mad. Så. Dø med dig. Skal jeg så lige... har jeg ikke en healing potion? Regeneration. Ja, okay. Sådan der. Nu skal du dø. Også dig. Sådan der. Jeg skal meget smart lige have de der potions ned. Nå, har jeg fundet nogle gode ting? Og hvis nogle boots her, der var en upgrade. Er det også nogle... Nej, det var chestplate. Det er ret fedt det her, at det står på sådan der, hvad de forskellige ting er. Der er ikke noget, der er bedre. Der er godt nok mange af den samme bue. Mm.
Men det er det, jeg mener. Jeg har ikke rigtig haft lyst til at spille, fordi jeg synes ikke, det har givet mening at spille Adventure Maps. Men nu er der alle de her ting her. Det er mega fedt. Nå, man ikke. Jeg skal hive i den der. Hjælp. Tøj med. Sådan der. Der var et nyt våben. Sådan der. Tøj med dig. Fordi nu giver det lige pludselig mening for mig at faktisk at spille de her Adventure Maps. Adventure Maps, fordi... nu er det rent faktisk et spil, jo. Nej, okay. Ikke at jeg ikke synes, at Minecraft er et spil, fordi jeg kan sagtens se pointen i at lave sin egen eventyr og sådan noget. Jeg synes aldrig, at eventyrene har været gode nok. Altså nogle adventure maps. Førhen. Men det her, det virker til at være ret godt. Så herhen. Nej. Jo, leggings. Det havde jeg brug for. Og healing potion, det er også godt. Skulle jeg have dem på? Sådan. Nå, hvad var jeg? Har jeg været herhen? Ja, det har jeg. Heroppe måske. Du. Var det her jeg kom fra? Ja, okay, det var det. Var det her? Her nu? Ja, okay. Så måske jeg skal hive nogle af dem her. Nej. Her. Ja, det ligner mere den rigtige vej, den her. Skeleton King says, "Darkness will consume you." Okay, Enderman. Hjælp. Han har ikke set mig. Jeg går nok tæt på, jeg døde der. Og jeg tror bare, jeg går til venstre hele tiden. Okay, jeg er død. Jeg havde ellers lige... nej, jeg mister ikke mine ting. Det var nice. Jeg går til venstre hele tiden. Til venstre. Venstre. Nej, der kan jeg ikke. Venstre den her vej. Venstre. Nix. Hop. Okay, der tror jeg ikke, jeg kan klare det hop der. Her? Nej. Så følger vi venstre rundt her. Venstre. Venstre. Var det ikke? Det var her, jeg kom fra, var det ikke? Nej. Nice. Boss fight. Press button when ready. Det blev helt lyst herinde nu. Ej, hvor nice. Nå. Jeg ved sgu ikke, om jeg er ready. Hvad for en lige har brug at passe? Okay. Ja, okay, jeg har nogle potions her til, hvis det går galt, og... ja, så må vi tage den derfra. Okay. Hvor er han henne? Skeleton says, "Welcome to my domain. Can you please die?" Skeleton King says, "Minions, help me!" Det er ligesom Diablo eller sådan noget. Diablo 3. Jeg nakker ham! Okay, det gør jeg ikke. Hvorfor løber han så hurtigt? Der er eddermame fart på ham. Nej, han har sat mig fast op i. Nej. Det var unfair. Det var unfair trick. Så får han nye minions. Gå væk. Det er meget heldigt, at de ikke skød på mig, når... prøv lige vand. Jeg kan få ham til at sidde op i det. Jeg fik han mig ind i det her. Gå væk med jer. Så op i det der. Ja, sådan.
Han har godt nok knockback. Så lige jeg drikker sådan en healing potion her. Kom nu! Jeg skal skyde dig, skal jeg. Ja, så var du ikke så sej. Jeg er sgu da irriterende. Gå væk. Du er med spindelvæv. Jeg er sgu da ved at dø. Drik. Ja, så skyder han mig bare over i noget nyt spindelvæv, det er klart. Nu må han også snart være dø. Dø så med dig. Han er godt nok sej. Men skal nok også... Man plejer nok også normalt at være 4 til han er... Ej... Ja... Nå så... Så viste han mig, når bare lige her. Det ved man så fik nyt liv igen. Aha, nu har jeg lyst op i et hjørne. Så er man ikke så sej, hva'? Så er jeg selvfølgelig for tidligt. Sådan der. Aha! Jeg skal lige gøre plads til noget af det der. Jeg skulle have hans music disk. Nej, okay. Jeg har ikke noget chest piece på. Sådan der. Hvor skulle jeg så smide den i hen? Herop. Væk med de der. Sådan der. Herobrine says, "You have killed the Skeleton King." Impressive, I guess. Nice. Hvad fik jeg? 2 gold nuggets. Skulle jeg ikke bruge sådan et eller andet 6 eller sådan noget? Pjort says, "Let's get inside the mansion now." Okay. Whoa. Before engaging any Herobrine's acolytes, we should look around for upgrades and visit the shop. Ja, det lyder faktisk også som en god idé. Køb nogle flere potions, tænker jeg. Smid altså lige noget af det her ud. Alt det, der ikke er magisk blot gear. Tænker jeg, det er jo en iron sword, det kan godt være, jeg skulle gemme det. Sådan der. Ja, lad mig lige smutte over til shoppen og se. De har noget lækkert til mig. Jeg kan købe. Sådan der. Hej Victor. Jeg kunne i hvert fald godt lige tænke mig lidt mere mad. Til at starte med. Det er jeg bange for at løbe tør for nemlig. Og hvad ellers? Healing potions, helt sikkert. Kan jeg godt bruge i hvert fald en... Nå okay, dem har jeg faktisk allerede et par stykker af. Sidder til. Ja. Lad os lige se. Hvad har du ellers? Splash Potion of Healing. Potion of Regeneration. Ja. De er også ret gode. Og Vanish Potion. Nå okay, den har jeg alligevel ikke råd til. Og en gold nugget fra en berserker potion. Strength, haste, speed. 2 sekunder snorsha. Nej, jeg ved ikke om jeg vil bytte det. Jeg tror heller jeg vil gemme min gold nuggets. Hov, skal jeg ikke tage mine? Gold. Der var noget for 3. Ja, okay. Jeg har altså kun 2. Så jeg må komme tilbage senere. Men jeg tror bare, at det var, lad os sige, det var første afsnit. Tak for det. Og ses. Hej.